Are you the two? Hvor de små bæster kravlede hen. Jeg kan ikke få øje på den eneste. Jeg er altså bare, jeg kan finde hver en af dem, ellers siger jeg op. Der er en. Lige der bag dig. Nej, tag væk, tag væk! Rolig, det var bare et stykke papir. Jamen dog, hvad foregår der her? Ikke noget, vi leder bare. Så mine kontaktlinser. Ja, jamen, du bruger da ikke kontaktlinser? Nej, det gør jeg ikke. Det er fordi, jeg taber dem hele tiden. Det var alt